sprængfyldt sovs jo. Og vi har nu lørdag den 26. august 1989, hvor Hanne, Peter og Karina i fællesskab skal fejre deres fødselsdag. Om 20 minutter ankommer gæsterne, og det bliver 16 personer. Og vi ser bordet, og senere skal vi se herlighederne og glæderne. Ja, her kommer kommentatoren ind på TV2. Hvad ser vi i en konkurrence? Uden med svinet, han har ikke betalt licens, han har ikke betalt en skid for at få lov til at optage her. Kan de så komme ud, tror de? Ja. Og i køkkenet er der travlt som sædvanligt med smagsprøver og diverse. Ja, man kan jo ikke få lov at arbejde, vel? Jeg kan se øl og vand. Og der er jo ingen, der behøver at fortælle, hvor festarrangementet foregår. Det fremgår jo ganske tydeligt af fødselarens forklæde, at det er Hundested med byvåbne. Hvorfor gør det det? De skal være her klokken 18. Vel. Og vi ser nu, at forretten er sat på bordet. Og klokken den har passeret de 18. Stuen er tom. Vi venter stadigvæk på. Og da klokken blev 3 minutter over 18, ankom de første gæster. Goddag og velkommen. Ja, og nyslået græs. Hvad med de sidste? Nå? Det er parfume fra Tysklandsturen, eller? Nej. Jeg gav dig billede, jeg troede, det var til ham. Hvor skal gaverne ligge, mor? Nej, jeg troede, det var til gaverne ligge. Du fik jo sommer i går. Og Søren har også noget. Hej, mor. Velkommen. Ja, i går. Ja. Det var jo i går. Ja, det har vi altid. Det vil jeg sige, det er typisk. Alle går ud i køkkenet, når de kommer, men når der er opvasken inde. Så er der ikke noget. Og jeg var bare lige op, så det var ikke. Nå, det var jeg også. Ja, det er ikke. Hun har så godt og lavt, så til mig to. Ja, men Var det ikke, den kommer? det er det. Vi skal trække med, måske. Ja, er det jo? Hvor har Søren gjort af min pose? Se. Vi kan sådan en der. Ej. Det var godt, Søren. Nå, Hvad vil jeg med til dig? Du kan få en flaske på. Nej, må jeg det? Ja, overhovedet. På den. Tak. Må jeg se, hvis det er sødt? Rut G står der. Ja, det var ikke. har vi næste hold af vores fødselsdagsgæster. De kommer kun med 7 minutter forsinkelse. Hvor har vi så Linette og Claus? Nej, jeg spurgte, hvor de var.
Claus har været ude og gå tur med Leif jo. Det fortalte Søren, eller det fortalte... Jamen, det gør jeg. Der er ikke noget at gøre. Alt, hvad du gør, og siger, du skal bruge din mulighed. Ja, farvel. Godt sige, at det er lige ind til Justitsministeriet, det der. Se, hvordan familien opfører sig op i Hundested. Hvor er Nette og Claus? Nå. Ja, de skal da ikke skynde sig, nej. Det skal de ikke. Er de på vej derude? Ja, de kommer nu. Goddag. Og så ankom de sidste gæster med kun 10 minutters forsinkelse. Det er imponerende. Ja, nu skal I bare forsinke maden ved at stå ude i køkkenet alle sammen. Ja, det er det, der er meningen. Tak for telefonsamtalen. Ja, selv tak. Ja, vi har nogle sådan Jeg har sagt noget mere til dig, men det fik jeg jo ikke gjort. Hej, hun er ude. Ja, det er lækkert også. Har du nu mødt et spøgelse igen? Jamen, det møder jeg da hver dag. Er det, når du ser din far? Ja, for hun vil gerne den her pakke ud til senere. Tag lidt saftevand. Har han pællet brilleglas ud, den ene brilleglas og hende? Ja, det er ikke. Det er sådan noget stykke pap. Chokolat. Mange tak. Skal du bare købe en citron også som hjemme? Sådan der. Den er lille. Tror du, den er god? Jeg er ikke sikker, mor. Nej, det tror jeg ikke. Nej. Jo, det skal det være det der. Siger du? Ja. Nej, det smager da dejligt. Var det ikke pisse? Det går videre til bolag. Nå, det vil I åbenbart ikke have. Nå, så får de en. Så for det ord. Du tager I et skruesæk om på færdig. Nej, de bryder sig ikke om det. Nej, de er helt lige. Det er sgu da bare fordi I nu selv kan afsløre. Nu får Leif jo det hele. Hvad får han? Ja, han får afspilninger, så kan han selv spille den derhjemme. Han er vant til at se sig på bånd. Ja, Fra det skulle ikke undre mig skidt. Der har de overvågning over det hele. Charlotte, har du slet ikke tid til at komme ind? Nej, den har ligget der på middags. Det ligger sådan en til os på en dag. Ja, to. Nå. Hvor gik I hen? Prøv at se det uger, der går i år med en dame der. Nu kom der ikke hen til den film, du skulle se. Jeg har set det hele, du. Nå, Peter med om. Ja, han kom med det. Jeg har tjekket på det. Jeg kan følge med nu. Jamen, nu er det først på tid. Jeanne de Pap. Chateauneuf. Nå, det bliver bedre. Var det ikke sådan? Det hedder Chateauneuf. Nej, så sig det. Chateauneuf. Nej, ikke sjældent. Og ved du, hvad det Ej, det betyder? var da bedre end min mor. Ved du, hvad betyder det? Det er mig, der siger det. Familiens sted. Det er bare at gå til. Ja, røgpladen. Planen, ja. Men lige prøv at se det der. Det er genialt. Du kan ikke se forskel. Ja, okay. Ja, okay. Det ligner jo sådan 100. Så man se det bliver slidt. Det har ikke fjernsyn. Hvad kan man Det er også se på nu? katjek. Nej, det er roligt. Hvad kan man se Det er på ikke nu? katjek. De havde katjek. Du kan også se, det bliver slidt. Jeg sagde, jeg godt vil have en ny rev og et nyt batteri. Så kiggede jeg, så sagde jeg, det er jo ikke noget sådan videre. Nej, så sagde jeg, så gik jeg mig. Prøv så til at snakke om dit hus. Hvad koster det? Jeg ser, du er dum i nakken. Undergården. Åh, for fanden. Søren, smil du på. På med pigen. Nej, det er noget ikke. Den må du ikke tage. Må jeg ikke på nu? Det er vores. Ja, han bor faktisk. Hvad er det for et hus, I kigger om? Hvor ligger den her? Han er sådan der. Ja, det er sindssygt fedt. Ja, det siger hun vel. Det er noget, Jette siger hun. Har du snakket med hende? Det er hun Vivi.
Hvor ligger den? Lille koma, min... Eller nødskål, så må man bare få sagde, man kunne få det med derude. Ja. Altså lige før du kører ned mod havnen. Og Volden, hun synes, de krasser lidt i gaden. Nej, vi havde købt nogen, der hed... Der var nuller med. Nej, der var nuller med. Det er der også noget, der Det var sådan lidt løgn, det der søn. Nuller med, hvad var det for nogle folk? Flyt den lidt fame smadsige Der er også noget, der hedder Ja, så dueklatter. mågeplader. Det gjorde de også på andre. Dueklatter. Det er der også noget, tak for. Det er fra bonbon. Ja, det er for bonbon. Det gør jeg stadig. Godmorgen, kære kongefar. Jeg har sovet så dejligt, og jeg er sådan der. Det er åndssvagt. Så skal man bestikke det med alt muligt plader. Og der må være. Så hjælper det lidt, når jeg er nede der. Jeg gør altid nede der en søvn, du ved, så går man, så bliver man sådan lidt frisk, ikke? Jeg tror, det er galt eller noget. Jeg kan godt sige, at der er kop i. Det var simpelthen, det var helt, jeg var simpelthen, du ved, det kan slet ikke, så det er noget af det, skulle smart, måske noget, jeg ikke har løg. Mad, du ved ikke, og slet ikke, du ved, han gik slags af, Og så kigger vi lykkehjuls finale. Det er den anden ende, de sidder nu. Jamen, nej. Nej, det er Den der, det er til Peter. Nå, det er til Peter. Peter! Jeg har lagt en gaver i stuen, hvor han sidder inde. Han har godt taget. Ja, så se, hvad det er. Mærker på.